bil er altså også på abonnement. Velkommen til Liselotte Lyngsø, fremtidsforsker og direktør og stifter af Future Navigator. Så nu skal vi tale fremtiden og de store tendenser i det her marked her. Altså, der er mange muligheder for at man kan undgå at eje sin bil i de her dage. Er privatbilismen på vej ud? Altså, vi går fra ejerskab til adgang, men det er jo ikke det samme som, at privatbilismen er på vej ud. Det er faktisk enormt vigtigt for folk at have et tilhør til deres bil, og så kan man låne det ud til andre, men det der med, at det er min bil, de her carpools, vi så før, så de fungerer godt i en storby, hvor folk bor i lejligheder og skal ned på gaden, om det er en bycykel eller om det er en bybil, det er egentlig ligegyldigt. Men de der flytter ind i deres bil om morgenen, pendlerne, de elsker jo deres bil. Der skal hatten ligge, der skal nøglerne ligge, der ligger vasketøjet og sportstasken om bagi. Det er jo faktisk et hjem uden for hjemmet, og der er det altså vigtigt med det der følelsesmæssige tilknytning. Ja, det kan jeg godt ikke genkende til det der. Det roder os lidt. Ikke? Men er der forskel på, lad os sige, land og by, når vi taler om det her? Fordi statistikken viser rent faktisk, at der bliver købt biler som aldrig før. Ja, og det, altså nu er jeg i New Zealand og tale førerløse flyvende biler, og de siger, at offentlig transport faktisk ryger ud i fremtiden. Det er lidt tabu at tale om herhjemme, når de kommer, fordi det bliver så fleksibelt. Vi elsker convenience, vi er enormt dovne, så jo lettere det er, der går vi mennesker hen. Så hvis du har bilen øjeblikkeligt, når du står op om morgenen, og den står klar til dig, og det er den der sportsvogn med dit ønskemusik, og det hele er lækkert, og det spiller, og bilen er varm, så er det klart, så hopper vi derhen. Så længe der er bøvl, at man for eksempel kommer pendlende ind mod byen af Køge-motorvejen, så skal du stille bilen på sådan en kold, usikker, mørk parkeringsplads. Du kan spare godt nok en halv time ved at hoppe over i toget, men der hopper kæden af. Så er der hele vores betalingsmetode, bare komme herud i Morsvej, et mindre helvede. Men der har vi en helt ny rejseplan lige om lidt, som tænker i, vil du gerne holde dig i form, jamen så skal du cykle fra A til B, så skal du med tog 3 stop, og så står der en fed bil til dig det sidste af vejen, der spiller din yndlingsmusik. Og så betaler man så en samlet pris for hele rejsen, og du får at vide, hvordan du kommer fra A til B. Altså, hvad er det betaler? Hvad er det for en rejseplan? Det er mobilitet. Jamen, det er den danske rejseplan, men det kører i Tyskland, det her. Det kører i Norge, og altså, de er også i gang med det i New Zealand. Det er på vej. Okay. Men det er det her med, at vi går fra bilisme til mobilitet, sådan så man samtænker, fordi den tid, man bruger 20% af kørslen på, for eksempel at finde parkeringsplads, det er jo helt gak. Prøv lige at fortælle, når du lige pusser krystalkuglen, du er jo fremtidsforsker, ikke? Hvordan ser bilmarkedet ud i Danmark om, lad os sige, 15 år? Jeg arbejder med scenarier som fremtidsforsker, heldigvis. Det er derfor, jeg har kunnet arbejde med det i 20 år. Og der er 2 scenarier. Det ene er, at vi begynder at have de der biler som en form for gadgets. Så du har adgang til din Porsche og din skibil og det andet. Og det får børnene også, fordi de skal jo ikke bruge kørekort længere, så de skal også have, ligesom de har deres mobiltelefon, så har de også deres egen lille øse til at tage dem til fodbold. Og den gamle dame. Så får vi en eksploderende stor bilpark, men vi har jo også langt flere kjoler, end vi måske lige har behov for. Så der er den der oplevelsesøkonomiske scenarie. Så er der den, der kun handler om at komme fra A til B hurtigst muligt. Det er det effektive menneske. Hvis man virkelig kører det ud og siger, for eksempel med Lyft, der abonnerer man på en form for taxaservice, førerløs. Den kommer, kører der fra A til B. Lyft, det er sådan en slags Uber-konkurrenten i USA. Ja. De kører nu her fra 2018 med førerløse taxaer. Der kører du igen på abonnement. Den kommer og henter dig. Det er i år? Det er i år. Sidst på året har de i hvert fald lovet. Nu må vi se, om teknologien spiller. De kører der fra A til B, og så kan du køre et x antal kilometer gratis. Og du har ikke den der taxichauffør, du ikke kan regne med, og bilen fjerner sig selv, når du ikke har brug for den. Så er det ren mobilitet. Men hvis det sker, så er vi tilbage på, at så er det kun 20% af bilkroppen, der er tilbage. Det forstår jeg, 20% så af bilkroppen? Du siger bil, altså hvor mange biler der er tilbage, så er der 20% tilbage af de biler, vi har i dag. Hvis det her virkelig tager af, og vi kun vil have mobilitet fra A til B, og det er førerløse biler, der kommer og afleverer os og kører igen. Så der kommer færre biler på vejene? Du spørger mig om fremtiden, så der er 2 scenarier. Det hedonistiske, hvor vi bliver ved med at købe biler, fordi det er sjovt, og fordi de er flotte, og fordi vi kan dekorere dem og indrette. Men har vores vejnet kapacitet til der vil jo stadigvæk køre enormt mange biler rundt, især hvis du siger, at vi dropper den offentlige transport, fordi vi ikke gider. Ja, vores vejnet har jo brug for, at vi reducerer ned til 20%, fordi så har vi gjort noget rigtig godt for klimaet. Det er den ene.
det andet scenarie der kommer vi forhåbentlig også til at gå over i noget el, sådan så at vi har vores egne powerstationer derhjemme i vores hus, hvor vi lader bilen op om natten, og så kan vi så køre gratis rundt om dagen. Liselotte Lyngsø, meget interessant at høre. Tusind tak, fordi du kiggede forbi her. Selv tak.